vil prøve at se, om jeg kan lave en live, hvordan man... Jeg håber, I kan se mine fingre, fordi jeg er ikke så god til det her med live. Men jeg skal prøve at se, om jeg kan sætte det ordentligt, så I kan se, hvad jeg laver. Jeg håber, I kan se mine fingre her. Jeg håber, I kan se min finger. Lige en præsentation om, hvad jeg kan lave her. Jeg vil prøve at vise jer, hvordan man laver en organisering af de der bøtter på diamant painting billeder. Fordi der er nogen, der efterspørger, om der ikke godt kan lægges nogle danske videofilm ind angående det. Og til det vil jeg sige, det kan jeg godt prøve at se, om jeg kan prøve at forklare. Og jeg håber altså, at I kan se, hvad jeg laver. Det håber jeg meget. Jeg vender lige rundt for at se, hvem jeg er, bare så I har nogenlunde idé. Hej. Velkommen til. Jeg vil prøve at se, om jeg kunne lave en organisering angående noget rotering af de der billeder. Hvordan man putter dem i bøtter og alt sådan noget der. Så det vil jeg prøve lige at se, om jeg kunne lave en live, så I kan se, hvordan man gør. Jeg vælger lige at putte mit kamera lidt op i højden, så jeg kan sidde og arbejde lidt med mine hænder. Lige et øjeblik. Sådan. Så tror jeg, hvis I godt kan se mine hænder og det. Jeg håber, I kan se dem her. Jeg finder lige et billede, hvor jeg kan lave til jer. Det er fordi, jeg har nogle efterspørgseler på, hvordan man laver de her billeder. Fordi nok er det, at man får de her både med, og det får man med i hver kit, og så får man sådan en pen med her til at gøre arbejdet. Og så får man selvfølgelig, nu kan jeg se, den er lidt brugt, men man får sådan et stykke voks med her også. Jeg håber, det her det går. Jeg har et lille billede, jeg vil prøve at vise, hvordan man laver. Jeg skal lige finde billedet lige der. Jeg har så meget lige nu. Jeg skal lige finde billedet, så jeg kan følge lidt med, hvordan man laver det. Nu skal jeg se, hvordan jeg kan lave det bedst muligt. Tror jeg. Jeg har så mange af dem nemt. Det er så lige sige, så jeg skal lige finde et, jeg lige kan vise for jer. Jo, jeg har ikke noget. Den er også sådan lidt halvstort billede, men det giver meget god mening, det jeg viser jer her. Nu vil jeg ikke vise billedet, hvordan det ser ud, fordi det giver meget god mening med hensyn til min med det her. Så jeg håber altså meget, I kan se, hvad jeg laver. Altså må I altså lige sige til. Det her, det er et billede, hvor at det er... Det er 40x40, som I kan se her. Og så har vi billedet hernede. Som I kan se. Det er godt der, hvor godt I kan se det. Jeg kan tage det ud lige om lidt. Men jeg vil vise, hvordan man organiserer sådan noget her, fordi det er... meget god måde at vise på dansk, hvordan man gør det, i stedet for at der kun er noget på engelsk herinde. Så derfor så vil jeg prøve at se, om jeg kunne vise et eller andet på dansk. Jeg ved ikke, om jeg kan gøre sådan her, så jeg bedre kan se det her. Min finger ind over, det duer ikke.
Jeg skal prøve at se, om jeg kan vise det bedre. Der kan I se, den er 40x40. Og så står der oppe i toppen her, så står der sådan et nummer. Det er det, der står på canvaset, når man begynder. Og så står der et billede hernede. Det kan I se, det er sådan en drage med sådan en pige. Men jeg tager det ud, så I kan se det. Et øjeblik. Og I må undskyld, at billederne ikke er så gode på det her. Jeg har desværre ikke større kamera, kan vise jer. Så, ups, er der ikke det. Der er nogle perler, der er lige spredet, så jeg kan se. Det kan man altså godt komme ud fra. Som I kan se, så er der, hvis jeg lige viser jer, en masse farver her. Der ligger samlet her, som I kan se her. Med en masse koder og sådan noget på. Og det vil jeg lige prøve at vise, hvordan man gør, fordi man får ved nogle af kitsene, der får man. Jeg prøver lige at lægge billedet her. Rotere lidt her. Håber I kan se det. Og undskyld mine fingre her. Jeg prøver lige at vise det her, så I kan se det. Og jeg skal lige sige, at numrene er tjekket, så det er ikke noget, jeg skal gøre sammen med jer. Men I kan se her, nu folder jeg det lidt sammen, så kan I se billedet her. Sådan. Her der er billedet. Det er selvfølgelig det skal blive til. Nu vil jeg ikke vise jer billedet, fordi at, det er gemt lidt væk. Men det her det er kun, hvordan man ordner stenene. Og som sagt, så kan I se, at her har jeg gjort mit forarbejde, for jeg har ligesom tjekket alle stenene og så, om de var med, og så har jeg givet sådan et hak herude i siden. Herover på de papirer, man får vedlagt, der står der heroppe, det er, hvor mange der er i poserne herover, og så hvor mange antal poser, der er med. Og så herover der står alle DMC-koderne. Alle sammen her. Og det er altså langt. Og det går lidt hernede af os. Som I kan se. Og her kan I se, der er jeg været inde og rette det, fordi det nummer der, det svarer ikke til det, jeg har på den ene af poserne. Der hedder den altså 63 i stedet for 64, og det skal man lige være ops på. Og så står der et antal her, der er i poserne. Det vil jeg sige, det har nogen betydning, ja, men jeg har ikke tænkt mig at sidde til hver enkelt sten, så jeg går ud fra, at det er rigtigt, det de har kommet i poserne. Når man nu skal lave det her over i bøtterne, der skal man bruge alle de her koder her. Alle dem, der står her. Og jeg bruger sedlen her, og så bruger jeg nogle bøtter, jeg putter der over i, så det vil jeg lige prøve at vise, hvordan man gør. Hvis jeg har bøtter hjemme, det håber jeg meget. Som I kan se, jeg håber, I kan se det. Jeg prøver lige at dreje kameraet en lille bitte smule. Så I kan se, hvad jeg laver. Fordi heroppe i starten, der står et DMC-nummer her. Det er måske bedre, hvis jeg lige skriver det. Det var dog gevaldigt, som jeg kan svine mine ting til her. DMC. Så laver jeg sådan en pil, jeg håber, I kan se det. Det der, det er DMC-koderne, der står her. Og når I så kan se her, at jeg ligesom har skrevet DMC-kode her, så hernede under, så står der sådan nogle numre hele vejen ned. Og de numre, det er nogle, man skal finsortere over i bøtterne. Og jeg håber, at jeg har bøtter nok hjemme, vil jeg sige. Så det kniver lidt, når jeg er i gang med mange billeder her. Men jeg kan lige prøve at vise jer nogle af de her bøtter, som jeg har hjemme, jeg kan putte over i. Jeg har nok ikke nok, jeg skal op og hente nogle andre, tror jeg. Jeg har sådan en bøtte her, som mange af jer viser også på nettet. Og det her, det er bøtter, man kan få ind på Wish, og man kan også købe dem igennem nogle af dem, der sælger billeder inde på Facebook. Og det samme er der den her. Jeg kan se nogle af dem her, kan I ikke se resten af, fordi de er brugt til et andet billede, jeg er i gang med. Men de ser sådan her ud også. Bare nogle andre farver. Så det, jeg skal bruge,
det jeg gør, det er at bruge en... Nu har jeg fået fat i sådan en silverpen blyant inden fra Wish, som koster 7 kroner. Og så bruger jeg en hobbykniv til lige at skære poserne en gang med. Og så bruger jeg lige en... Nogle labels, som dem her. Og her i alt, der er der, nu skal jeg lige tælle en gang, der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28, der er 29 farver, der står også her. Jeg har bare glemt at kigge, der står selvfølgelig her. Men jeg tror, vi starter fra oven. Jeg håber, I kan se det her med de her DMC-koder her. Og den anden lille part, I kan høre over på den anden side, det er min hund, som gerne lige vil være med. Jeg har den første her, jeg lige vil putte i. Der har jeg så nogle af dem her. Det er de bøtter, jeg bruger. Jeg ved godt, det er lidt svært i princippet at kan se, men jeg har desværre ikke større kamera. Nu starter jeg med den her, der ligesom er åben her. Og putte i koden, fordi her der kan jeg se ligesom, at her med 164, der er, skal der være 5 poser i den her bøtte her, jeg viste jer, den her. Så den viser jeg, og ja, det er min hund. Det er hende her. Der står her ved siden af. Der står og klynker lidt her ved siden af. Nu vil jeg gerne op. Men det kan hun desværre ikke komme lige nu. Jeg prøver lige at gøre sådan her, så jeg kan gøre sådan her. Jeg kan desværre ikke gøre anderledes. Så hun lader sig lige vente sådan her. Hun står og piver lidt. Men jeg kan ikke tage hende op lige nu, når jeg står og laver noget arbejde her. Så jeg tager... jeg kan lige prøve at folde det lidt sammen, så kan vi måske se, hvad jeg laver. Denne her. Og så tager jeg nummeret her, der svarer til... Det er DMC-nummer, der svarer til 5 poser. Dem skal jeg lige have fat i. Og så tager jeg sådan et label her, som der er her. Og så sætter jeg på... På æsken her, så det sidder klart her. Og så har jeg vendet mig til at skrive DMC-koden her ovenpå. Og så nummeret og symbolet hernede i bunden. På den jeg skal bruge. Det her, det er, som I kan se, det er et U. Så jeg skriver DMC-koden 164 og et U herinde i bunden her. Og jeg bruger altså en lidt større tus til det, så jeg bedre kan se farverne. Og jeg sagde 164. Og så laver jeg sådan et lighedstegn her. Og der skal jeg over og have fat i det her symbol herover. Det der. Så der skriver jeg et U hernede i bunden. Og så er det faktisk markeret, og så er det bare at finde alle poserne med 164. Det er så enkelt som det kan være. Og hvis jeg så skal lave nummer 2, sætter jeg en label mere på. Og så vælger jeg lige at gå lidt den anden vej. Jeg skriver lige et lighedstegn her, og så skriver jeg et H hernede. For det er det, der er det næste symbol herude. Og den har så nummer 165, så det skriver vi heroppe på øverst. Undskyld min klumsede rød her, jeg kan meget ikke se. Jeg håber, I kan se det. Det kan være, jeg skal tage en kugle i stedet for. Så sætter lige nogle labels over. Jeg troede, at den der tus, det var bedre, men det er alt i det. Så sætter lige det her over. Sådan. Vi væsker det ud på den smarte måde her. Så skriver jeg lige, som I kan se, et U, et mellemrum. Og
60. Så kan I bedre se det. Sådan der. Det næste, det hedder så lige med H. Og det hedder så 165. Så skriver jeg her. Altså DMC-koden herop. Og så hvad det forestiller hernede. Det næste, det ligner så en... Der er 21 poser. Dem er jeg så gevaldig bange for at fylde en del. Dem tror jeg laver... Jeg tror, jeg laver 4 rum af dem til den her stjerne her. Fordi det er en, der er lidt stor i det, og den laver jeg så som stjerne. Ikke så god til at tegne, men det går. Så skriver jeg 310, og det gør jeg på 4 af bøtterne. Jeg ved godt, jeg kan tegne det her. Det er sgu ikke så godt tegnet. Så efterstræb lidt, hvordan den ligner, og så laver den på den 4. Fordi at I vil nok undre jer over, hvorfor jeg laver 4 labels af den her. Og det er fordi, det er en, som har, som I kan se herovre, har 21 poser. Går lige lidt ned. Her jeg har 21 poser. Og det er lidt voldsomt. Og det kræver altså nogle flere bøtter. Så derfor så tager jeg altså lige og fylder de her labels 4 stykker. For jeg har desværre ikke mindre. Og jeg har desværre ikke større bøtter. Lige nu, i hvert fald. Så dem fylder jeg lige ud, og når jeg så har gjort det, så finder jeg så poserne her bagefter. Og kommer i, og jeg tror, jeg stopper her lige nu, og så... jeg plejer at gøre normalt alle mine bøtter klar her. Jeg kommer også til at mangle nogle, men det går nok. Og så fylder jeg den her ud med 310. Så er den klar til alle dem. Så kan I se, at her... undskyld. Her, der står 310 allerøverst DMC-koder. Og så har I symbolet hernede. Hvis man er i tvivl om, det der symbol er en stjerne, så kan man gå ud og kigge ud i siden. Der står også det her farve. Nummer her, kode. Så det her, det var den første, jeg lavede færdig. Og det her, det var den anden, jeg lavede færdig. Men den her skal vi bruge lidt endnu, fordi vi skal lige have 2 labels mere på den der. Og der sætter jeg bare simpelthen bare labels på her lige siden af. Sådan der. Og så tager jeg lige det næste. 319. Og 436. Og så tager jeg lige og skriver lige med. 319. Der skal det være et 6-tal. Og 436, der er det et kryds. Sådan her gør jeg i hvert fald. Jeg ved ikke, hvad I andre gør, men det gør jeg. Og så fortsætter jeg sådan set lidt på den her måde. De andre her, de sidder sådan lidt anderledes. De er så kun hvide, som dem her. Og dem fortsætter jeg så med. Og jeg så lige giver labels. Det her, det er ikke et projekt, jeg sådan lige skal i gang med sådan, lige sådan forløbig. Men så ved jeg, at det her, det ligesom er gjort klar, og så lægger jeg papiret inde i det her til anden omgang. Undskyld mig. Så tager vi den, der hedder A. 523. Og nummer 2, den hedder så M. 581. Og så har vi 701. Og 703. 701 består i total. Og 703 består af et C. Og lige med det her, der laver jeg bare alle sammen klar med numrene, og så kan jeg bedre finde dem ned i. Jeg skal bare lige holde øje med herude i siden,
at herude, at der ikke er for mange poser. Fordi så går det altså først galt. Og nu kan jeg se, at jeg bliver desværre lige nødt til at hente noget strøm, eller så går det her fuldstændig koldt. Skal jeg lige gå og gøre sådan her. Et øjeblik, vender vi tilbage. De skrider lige pludselig. Det sker jo desværre. Sådan. Så håber jeg stadig, I kan følge med. Nu er der i hvert fald lige strøm til, så den ikke lige går kold. Jeg tager 4 nye labels. Nej. Jeg tager lige 4 nye labels. Og de 4 labels her, dem sætter jeg lige på her, så I lige kan følge lidt med. Undskyld mine fingre i vejen. Som I kan se, så putter jeg dem bare på hen over bøtten. Sådan. Og så nåede vi til den, der hedder T. Jeg prøver simpelthen at skubbe den op. Den hedder 704. Og så har vi en 712. Den hedder så Y. Jeg ved ikke, hvordan jeg er ved med det der. Nå. Det kan være, at den lige grejler på et tidspunkt. Jeg håber ikke. Så har vi en, der hedder... Jeg vil se, hvad det næste er. Jeg tror, det er et V, det der. Og den hedder 782. Så man skal være lidt om, som jeg kigger efter det her. Den der, den hedder så 816. Og det er så et sæt. Og sådan her går jeg sådan set videre med at putte labels på, og så fortsætter med DMC-numrene. Dem, der ikke har forstand på dem af DMC-numrene, det er nogle numre, man skal bruge både her, men også når man lægger tingene på plads bagefter. Jeg bruger det meget til, når jeg sætter tingene i orden bagefter. Stenene i orden. Der skal jeg altså bruge de her DMC-numre. Og så sætter jeg lige den her fast. Den næste, 844. Den er ikke så lang, den her liste her, så jeg laver lige det her færdigt. Det her hedder plus 869. Og så har vi en, der hedder en procent. Altså, jeg kunne sagtens vælge at så klippe det her ud og sætte på bøtterne, men fordi symbolerne er så nemme, lige nu i hvert fald, så vælger jeg at sætte dem på sådan her. Og sådan her fortsætter man. Så det bare ser sådan der ud i følgesymbolerne. Det gør det meget nemmere at orientere det bagefter. Og jeg ved, der er mange måder at gøre de her på. Det kan også være, at det her det er... en måde, man ikke gør det her på rigtigt. Men det her, det var sådan lige, hvad jeg sådan lige kunne finde sådan hurtigst muligt at vise jer. Jeg skal lige tjekke, at det var nummer 5, jeg havde sidst heroppe, så er der et nummer N. Jeg ved ikke, kan I se, hvad jeg laver overhovedet? Rykker det lige op her. Jo, det er lidt svært at se fra mine hænder her, men jeg håber altså, I kan se det. Den hedder 907. Det er stadigvæk DMC-nummeret, og så sætter jeg symbolet hernede. Den her, den hedder lige med 4.
og den hedder 913. Så går vi videre. Skriver, åh, det er en af de svære symboler, dem der. 936. Åh, det er en af de der svære. Jeg kan kæft, det kan jeg ikke engang finde ud af at lave her. Nå, må blive det bedste her. 936, så skal vi have nummer 7. 955. Jeg håber, I kan se, hvad jeg laver. Det er ikke det bedste. Altså, undskyld mine tegninger, vil jeg sige. Finder lige nogle flere labels her. Og så skal jeg have en fjerde label her. Det her, det er noget, som godt kan tage lidt tid. Og jeg ved, der er nogen, der synes, det her, det er møj langsomt. Men det er det altså, og det er desværre, som jeg er nødt til at sige, en del af det. Det her, det er nummer 9. Jeg ved ikke, I kan ikke se det så godt. Men det her, det er nummer 9, som der står her. Og den har 986 DMC-kode, og så har vi et, der hedder W988. Så må jeg lige vente en gang. Så er der det her specielle, som jeg var nødt til at lave om. Det her, det er et... hvad er det? Kunne jeg godt lide at vide. Jeg skal lige se. Det ligner et dollartegn. Ikke noget. Jeg skal vælge ud her. Nej, jeg har mine tumpede fingre her. Den hedder så, lige med det kan jeg nok ikke lave. Det er et dollartegn på en eller anden led. Vi skal lige have det her rigtigt. Skal have den der ned igennem. Og så hedder den 63. Du kan se, jeg ændrer det. Fordi her stod der 64, og det stemte ikke overens, da jeg tjekkede det. Så derfor så stod der 63 på posen, og det fandt jeg så ud af. Det var så det, jeg skulle bruge i stedet for. 33, 71. I med to lighedstegn. Med en bold udenom. Sådan. Og så tror jeg, vi skal tage de sidste. Så er vi jo færdige med de der labels her. Jeg skal lige bruge 4 stykker igen her. Jeg er ikke så god til at sætte det helt nøjagtigt, men jeg tror det går. Jeg skal lige bruge den sidste. Læb, så kan vi lægge det væk. Sådan der. Labelsen er væk. Jeg fylder jo alt sammen det her. Sådan der. Den næste vi kom til, det var så... den der meget, meget sjove. Altså, I kan se. Jeg er ikke forbandet skide god til at tegne. Men det går. Så længe jeg kan se DMC-koderne, så går det. 36, 89. Og så har vi et, der hedder K. Som hedder 38, 16. Og en, der hedder R. 38. 62. Jeg håber, I kan se, hvad jeg laver. Altså, det er virkelig noget gid, det her. Nå. Det sidste er så et spørgsmålstegn. Og den hedder 38, 64. Sådan. Når man har alle de her numre stående, som jeg lige lavede her, så plejer jeg som regel at lægge det her væk. Det gør jeg ikke i det her tilfælde. Fordi at når det er et projekt, jeg ikke skal lave lige nu, så lægger jeg det her med billedet her, hvad det forestiller. Og dragen herop, som I kan se. Jeg ved ikke, at det lyset også går ind på. Så det kan godt være lidt svært at se. Jeg løfter lige, så I kan se. Det er det lyset, hvad det forestiller.
Så lægger jeg det ligesom med bunden nedad. Sådan så jeg ved, hvad det er for et projekt. I og for sig også med det her ord. Fordi at... Så kan man ligesom se, hvad det er for nogle numre, man skal bruge. Og jeg skal lige have den første. Og jeg skal bruge 164. Den åbner jeg på den led her. Og så skal jeg over og grave herover i alle stenene. Undskyld, jeg skræmmer lidt her. Så tager jeg lige alt det her ud, og så putter lige den her lidt væk. Sådan. Og så, som I kan se herover, så ligger alle stenene klar herover. Og for at I ligesom kan se, hvad jeg laver, så... kan jeg se, at den første, der skal der kun være 5 af poserne, så der skal jeg altså lige gå på lidt på jagt her. Så det er sådan lige med at kigge på numrene. Jeg skulle gerne have en 4 poser, men det kan jeg godt se, det er lige målet. Det er kun 3 poser, det duer ikke. 164, der kom noget her. 164, det kunne godt se ud som om, at det er den her. Hvor I kan se, der er en 5 poser. Og for at jeg bedre måske kan vise jer lidt, hvordan jeg gør, så putter jeg lige kameraet ind over her. Over mine bøtter. Så I kan se, hvad jeg laver. Og så vender jeg lige mine hænder herind over. Jeg skal lige have kameraet herover, så I kan se. Jeg kan tage bøtten hernede. Og så kan I lige se, hvad jeg laver her. Jeg håber, I kan se mine fingre. Jeg kører kniven herned imellem. Og så tager jeg ligesom alle de her 5 poser af. Sådan. Og så vrikker jeg dem lige en gang, for nogle af dem kan godt være en anelse klistret af det der olie. Og jeg kan se, at det her, det er de. Det er noget djævelskab altså at sidde med. Jeg gør lige noget andet for mit eget bedste. Igen. Jeg tager lige sådan en her. Sådan en skål her. Fordi de her, de er simpelthen så klistret, at jeg forstår ikke, hvorfor de stadigvæk er det. Ja, det var godt, jeg tog den. Og så vrider jeg lige så forsigtigt det her af. Og det er på den her måde, man gør det. Ude med stenene på. Og hvis det nu er, at de her, de er klistret. Som I ser her. Så kan man gøre det, når man kommer derop i den her bøtte her. Så kan man lægge et lille papir ned i. Sådan, så den suger det her. Hvis det er. Men da jeg har flere poser af det her, så... skal jeg lige have den løst. Og det gør man altså sådan her. Med lige at trække lidt. Lige fløj der rundt her. Nå, det gør ikke så meget. Fordi der er sådan en tud på den her, hvis I kan se det. Og det er faktisk bedre, så kan man bedre komme det op i. Og jeg skærer igen, som I kan se, et lille bitte hul. Pas på med at skære for meget i det, fordi... det kan som sagt springe lidt rundt.
Og så bare ud med dem. Og igen. Bare et hul, hvis man kan. Kom ned i de der poser her. Sådan. Og så igen. Nå. Nå, så ved den sgu heller ikke. Hvad er det her for noget? Det er så sus med nogle seje poser, dem her. Sådan. Så er det ud. Og så sørg for at få dem alle sammen ud. Og når man nu har alle poserne op i den her, så kan man nemt putte det op i ens bøtter bagefter. Så gør man det på den her måde. Og sørg for, at alle stenene kommer med ud. Sådan. Når man så skal have det op i bøtten her, på den her bøtte her. Så er, som jeg sagde før, så er der, lige sørger for, at de alle sammen er fri her, så er der den her tud på den her, og den er super effektiv, fordi så kører jeg bare kører dem ned. Lige i basten en gang, der går man lidt ved siden af, men det går nok. Sådan her. Og ja, man roder lidt på bordet her. Bare lige fang alle de her, de springer og hopper, som jeg ved ikke hvad, danser og gør ved her. Sådan her. Op i bøtten, giv den lige nogle bask. Så den samler sig, og så på med låget. Og sådan gør man hele vejen hen. Nu viser jeg de her to færdige her, og så ender jeg kameraet. Fordi sådan gør man med resten af dem. Så jeg håber, det er til at finde ud af det her. Jeg skal have 165. Og der er kun en af dem. Lad os se. Det her. Ja. Nå. Lige læder. Nu skal der ikke være det der. Der ligger noget der. Okay. Og det gør jeg på nøjagtigt bare samme måde her. Ned i skålen her. Og trækker forsigtigt. Og så bare ned i skålen her. Og så åbner. Ned med dem. Bare ryger det på siden, men det er så minimalt. Og på med låget. Og sådan her fortsætter man. Nu kan I se det her med 310, som jeg sagde før. De er altså mere, kan I se. Der er flere af dem, ikke? Så derfor så er man nødt til at lave nogle flere bøtter af dem, hvis det er, hvis ikke man har en stor beholder. Så 310 er dem, jeg åbner lige nu. Og så ender jeg kameraet, når jeg har lavet dem her. Og jeg har alle sammen i dem her. Og der skal være 21, 1, 2, 3, jeg tror det er 3, hvad er det her nummer? 310, 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Godt. Og der gør jeg altså på en lidt anden måde, når de er så store her, og der er mange lag i. Der deler jeg dem lige ind her. Så de er lidt bedre at sidde med. Og så laver jeg igen et lille bitte hul. Og så op i. Og I kan også se, det fløjter lidt rundt med sten her, men det er okay. Og så kan man lave igen et lille bitte hul. Tag det forsigtigt, og så ned i her.
Jeg ved ikke, om I kan se noget fra mine hænder her, men jeg skal nok prøve at flytte mine hænder. Jeg prøver lige at gå omkring her. Jeg tager lige den her først her, så I kan se, hvad jeg laver. Igen, skær et lille hul i hver af de her poser her, så man lige kan findele dem lidt her. I vrikker lidt, og så laver man et hul. Ned i posen her. Sådan. Og sådan. Og så kan man så vride det sådan her. Det her, det er det mest kedsommelige ved alt det her, med at man skal sidde og lave det her. Men sådan er det altså, hvis man skal sidde og lave de her billeder, og det tager et stykke tid. Det her kan I se, det går sådan rimelig nemt, ikke? Når man så er nået hertil, som jeg er lige nu, så findeler jeg det lige i de to her bøtter her, jeg har her ved siden af. Så findeler jeg dem lige sådan halvt. Og så lige presser dem. Hov, hvor er det dumt, det jeg gør der? Der skal man nok lige have nogle større bøtter. Lige samle op her. Det er sten, man har med at gøre, så det er noget hårdfør materiale, så det, de kan tåle lidt. Så de to her, dem lægger jeg sammen sådan her. Bum, så de er færdige. Og viser lige de to sidste, så slutter vi her med for denne gang her. Jeg tager lige ned igennem alle sammen her. Sådan. Og så ned i denne her skål her. Bare hver for sig. Sådan der. Og så skærer jeg som sagt et lille hul igen. Og det her, det er selvfølgelig noget, at man skal være meget opmærksom på, at man ikke sidder med små unger og laver, fordi det er først bruger man nogle materialer her, som er meget spidse, og for det andet, så er det ikke noget, som de hverken må komme i mund eller noget andet, så det er noget, som man skal lave, når de ikke er til stede. Oh, det var genialt, det der fældet der. Sputter der. Jeg samler lige stenen op igen. Så det her, det kan I se, det er sådan rimelig nemt at håndtere og organisere. Man skal bare sørge for, at man har mange bøtter hjemme. Så sådan her ser det ud på dansk, altså vel at mærke, hvis man vil det her. Så. Og så åbner vi de sidste her. Og som I sikkert kan se, så er det jo selvfølgelig noget arbejde, som tager lidt tid. Og jeg har selvfølgelig en beholder mere med noget sort i, og den putter jeg nok nogle af poserne op i også, så jeg kun får fyldt de fire her indtil videre. Så, men sådan her laves det faktisk, og jeg vil ønske, at jeg kunne fortsætte i umindelige tider, men det tager altså lang tid det her, og jeg er ikke sikker på, at I har ret meget tålmodighed til at se med i flere timer, så jeg stopper her, og hvis I vil se og vide mere, så kan I selvfølgelig tage kontakt til mig, og hvis I har lyst til at skrive et eller andet ned i kommentarfeltet, så er I også mod på dem. Og ellers så vil jeg bare ønske jer en rigtig god dag. Jeg håber, at det her, det er en video, I kan bruge til jer, der er nybegyndere, og til dem, der måske får nogle flere tips og tricks i det med det her. Jeg vil slutte for nu, og tak for i dag. Hej hej!